Velkommen til dagens pressemøde. I dag har jeg selskab af landslægen Henrik Galle Hansen. Vi vil give en kort status på smitteantallet i Grønland, samt de tiltag, vi gør for at begrænse smitten. Og så vil vi også snakke om vaccinationstilbud for børn, og så efterfølgende vil journalisterne få mulighed for at stille spørgsmål. Samlet set så er det samlede antal smittede i Grønland på vej ned. I Reykjavik er smitteantallet kommet ned, og det er sket via et samarbejde mellem kommunerne og borgerne. I Reykjavik er der oprettet et testcenter i samarbejde med kommunen, og borgerne har nu fået mulighed for at blive testet hurtigt. Og det er også en stor sikkerhedsinstans, der er blevet oprettet der, og det er vi meget taknemmelige for. På landsplan vi vil gerne takke alle de borgere, der hver eneste dag tager deres forholdsregler, takker ja til vaccinationen og viser stort samfundssind, hvor end de færdes. Men vi har stadig en svær situation. Der er stadig smittespredning i Sisimiut, og der sker flere smittetilfælde. Fra søndag og mandag har man fundet 7 konstaterede smittetilfælde, og i går har man også fundet 4 nye smittetilfælde i Sisimiut, og man har fundet 2 smittetilfælde i Nuuk, som har tilknytning til Sisimiut. I går åbnede Sisimiut Testcenter, som er et samarbejde med kommunen, og flere hundrede mennesker er allerede nu blevet undersøgt, og vil i de kommende dage også blive undersøgt. Og i den forbindelse vil vi se, hvordan situationen udvikler sig i det nærmeste par dage. Smittespredningen i Sisimiut har vi kunnet konstatere, at det sker smittespredning blandt de yngre. Vores undersøgelser har også vist, at det er på fester og på bar og til efterfester, at der sker smittespredning. Derfor vil vi på det kraftigste opfordre til, at man undgår fester, efterfester, kaffemækker og andre sociale forsamlinger. At man undgår at deltage i dem. Vi har nu levet sammen med corona i 1,5 år, og vi har fundet ud af, at det er ved, når folk forsamles, at der sker smittespredning. Og det er ikke kun for sjov, at vi har lavet strenge begrænsninger med hensyn til forsamling. Særligt vigtigt er det også, at hvis du har symptomer på sygdom, så lad være med at tage på arbejde. Hvis du skal ud og rejse, så ændre dine rejseplaner. Bliv hjemme. Og sørg for at blive testet på 7. dagen ved at henvende dig til sundhedsvæsenet. Vi vil gerne henvise til, at man følger med i de informationer, man kan finde på corona.nun.gl, og også før I ringer til sundhedsvæsenet, kan I undersøge, om I kan finde de informationer, I efterspørger på hjemmesiden. Hvis I har yderligere spørgsmål, kan man altid ringe til Corona Hotline. Med disse ord vil jeg give ordet videre til Henrik med hensyn til status på smitteantallet. Tak for det. Ja, det er jo desværre gået lidt stærkt i Sisimiut her den sidste uges tid. Det er sådan så, at der nu har været 36 smittede inden for den sidste uge i Sisimiut. Og
Det svarer til, at der er en forekomst på over 500 per 100.000 indbyggere. Og sammenligner man det med tal fra uden for Grønland, ja, så er vi faktisk deroppe på en ganske betydelig smittespredning. Vi har ikke tidligere i Grønland set en så omfattende smittespredning i et enkelt sted. Og det er derfor, vi har særlig opmærksomhed på Sisimiut. Som Kirsta allerede var inde på, så er det en smitte, vi ser blandt de yngre. Gennemsnitsalderen er kun 28 år, og der er ganske mange, der ikke er vaccineret eller ikke er færdigvaccineret. Det er faktisk kun 4 ud af de 36, der er fuldt vaccineret. I det tal er så også inkluderet, at der er 7 børn iblandt de smittede, som jo på nuværende tidspunkt ikke, eller på det her tidspunkt ikke har været tilbudt vaccination. Smitten, den er bred, forstået på den måde, at vi har godt nok set en særlig ophobning i en institution omkring sygehuset, lidt omkring alderdomshjemmet og i nogle beværtninger. Men der er også smitte, hvor vi slet ikke ved, hvem der har smittet hvem. Så det betyder, sagt med andre ord, at der kan være smittespredning overalt i Sisimiut. Vi håber så at få et bedre overblik over det, ved at der nu i de kommende dage vil blive testet rigtig mange i det nye testcenter. Men det hjælper faktisk også at gøre noget. For den gode nyhed er jo, at det fortsat går rimelig godt de fleste andre steder. I Sydgrønland synes der at være ro på. Der kan sagtens være noget skjult smitte dernede endnu. Så folk, der er syge, skal stadigvæk testes. Det gælder også nordpå, hvor situationen også ser ud til at være under ganske god kontrol. I Aasiaat er der også rimelig ro på, men der er stadigvæk absolut mulighed for smittespredning der. Det er ikke på nogen måde fuldstændig under kontrol. Og så ser vi jo altså også den uheldige udvikling her i Nuuk, at der bliver ved med at dukke nogle enkelte smittetilfælde op, som har relation til Aasiaat. Som simpelthen har vist, at det er personer, der er indrejst fra Aasiaat, eller fra Sisimiut og hertil, og i nogle tilfælde også har smittet andre. Og det viser jo endnu en gang, at det er den her rejseaktivitet, som er medvirkende til at sprede virus, og at det er den faktor, der er helt afgørende, når vi skal prøve at lave en indsats mod spredning til den øvrige del af Grønland. Så samlet set er det en kort opdatering på status af smittespredningen. Tak. Tak til Henrik. Landslægeembedet har meddelt, at det ud fra deres vurdering er, at vi har godkendt, at der skal tilbydes vacciner til børn mellem 12 og 18 år. Og derfor er sundhedsvæsenet nu i gang med at udfærdige tilbud til børn i de forskellige byer i Grønland. Om det kan man se på hjemmesiderne. Man skal lægge mærke til, at børn fra 12 til 15 år, at med hensyn til deres vaccination, så vil jeg nævne de ting, man skal lægge mærke til. De får vaccinen fra Moderna. Børnene, de skal indgå i de øvrige vaccinationsevents.
Når de her børn møder op til vaccinationsstederne, så skal de være sammen med forældremyndighedsindehavere. Hvis begge forældre ikke har mulighed for at deltage, så kan de medgive skriftligt samtykke. En sådan blanket til forældreunderskrift til brug for de forældre, der ikke kan deltage til barnets vaccination, kan findes på corona.nun.gl eller på vaccinationsstederne. På vaccinationsstederne og på corona.nun.gl er der informationspjecer, som man kan få fat på. Jeg vil også gerne lige sige, at fra i dag, så er der en bekendtgørelse, som handler om folk, der indrejser til Grønland fra Danmark, at de først de skal være færdigvaccineret, før de kan rejse til Grønland. Det forholder sig sådan, at rejsende, som ikke har adresse i Grønland, de skal være færdigvaccineret, før de kan rejse ind til landet. Og det er gældende fra i dag til og med 24. august. Det var, hvad vi havde at komme med i dag. Og nu vil jeg give journalisterne mulighed for at stille spørgsmål. Jensine, du har først fingeren op. Tak. Og tak for jer i dag. Man kan forstå, at det er blandt de unge, der sker bred smitte, og at der er bred smittespredning i Sisimiut. Med hensyn til jeres kontakt til de unge, den må man konstatere, at den ikke har været tilstrækkelig god, eller hvordan har I tænkt jer at tage kontakt til de her unge? Det spørgsmål har jeg stillet før, men det forholder sig stadig sådan, at det er blandt de unge, der sker smitte. Er I ikke nødt til at have særlig fokus på dem? Tak for spørgsmålet. De forskellige departementer har på nuværende tidspunkt en indsats, som handler om oplysningskampagne, som bliver tilrettet til børn og unge. Og derudover så har vi kontakt med forskellige uddannelsessteder, som vi samarbejder med, som selv arbejder med forskellige inddæmmende tiltag. Og det er også noget, der er i medierne, så dem har vi i et tæt samarbejde med og prøve at lave informationsudspredning på det punkt. Jo tak, må jeg gerne komme med et kort opfølgende spørgsmål. Man kan forstå, at det er jo ikke alle, der kan komme ind på corona.nun.gl. Særligt hvis man for eksempel har nogle svære livsvilkår, så kan det for eksempel være meget besværligt at prøve at finde nogle oplysninger, særligt hvis man ikke har en computer, eller hvis man ikke er vant til at indhente informationer på den måde, så kan det være svært for mange at vide, hvordan de skal forholde sig. Når der er så mange borgere her i landet, som ikke umiddelbart har mulighed for at indhente oplysninger fra internettet, hvordan har man så tænkt sig at udbrede informationer til dem? Tak for spørgsmålet. Som jeg sagde tidligere, så arbejder vi på nogle oplysninger, på at tilpasse nogle oplysninger fra forskellige departementers side. Og det er også noget, som vil komme ud via KNR's hjemmeside, eller via KNR. Jeg skal lige have mulighed for at stille spørgsmål. Det er fra 12 til 15-årige, som nu fra i morgen bliver tilbudt vaccination. Hvad så med de mindre børn? Hvad har man af planer med dem? Med hensyn til vaccinationer, så forholder det sig sådan, at den her vaccine er godkendt til 12-årige og op efter. Så derfor er det med hensyn til de helt unge børn, så er det særligt forældrene, der har et ansvar for at sikre, at der ikke sker smittespredning. Og så har jeg et andet spørgsmål. I siger, at man skal stoppe med at holde kaffemækker og
og fester og andre store forsamlinger, kan det have nogle konsekvenser? Altså, der bliver jo snart holdt kaffemækker i forbindelse med og sådan nogle andre ting. Kan man regne med, at det kommer nogle konsekvenser med hensyn til det? Tak for spørgsmålet. Borgernes private hjem er beskyttet. Så derfor er de begrænsninger, de kan ikke være gældende for folks private hjem. Men vi kan tilråde på det kraftigste til, at hvis folk vil afholde kaffemæk, så skal det føres på en forsvarlig måde. Og det er også noget, man er nødt til at tænke ind i selve kaffemækken. Og hvis de gerne vil have råd med hensyn til, hvordan man kan gøre det, så kan de ringe til Corona Hotline. Gisle, du sagde, at der er åbnet et testcenter i Qeqertalik. I hvilken by er det? Eller var det Qeqertakomonia, du mente? Eller? Der er oprettet Så et spørgsmål omkring de 2 smittede i Nuuk. Er det de samme 2, som blev konstateret i søndags, eller er det yderligere 2 fra i søndags? Så der er 4 i Nuuk fra i søndags. Der er kommet yderligere 2 inden for det sidste døgn. Okay. Og så har jeg et spørgsmål. Der er ikke flere smittet i Upernavik, så vidt jeg forstår. Og de strenge restriktioner, der er i Upernavik, der skal gælde frem til den 24. august, er de stadig gældende, selvom der ikke er nogen smittet? De bekendtgørelser, der er gældende indtil nu, de er stadig gældende indtil den 24. august. Men der pågår en løbende evaluering fra dag til dag, hvor man vurderer, om der er behov for opstramninger eller lempelser. Hvis der skal ske lempelser, så vil vi selvfølgelig komme med en udmelding omkring det. Spørgsmål lige nu. I fraråder, at man samles til fester og efterfester. Gælder det hele landet, eller er det de steder, hvor der er smitte, I tænker på der? Tak for spørgsmålet. Det er en opfordring, der gælder for hele landet. Hvis vi skal undgå, at der sker smittespredning, hvad enten det er fra Sisimiut og Asiat. Vi kan se, at i Sisimiut og Asiat, så er der nogle risikomomenter, som vi er nødt til at være ops på, og det kan være i forbindelse med forsamlinger og events, hvor vi tilråder til, at der sker, at man afholder de her arrangementer på et senere tid. Jeg har et spørgsmål til Henrik. De her begrænsninger, som er gældende for vaccinerede, eller for dem, der er blevet vaccineret den første gang, eller som har fået begge stik, eller dem, som ikke har fået, dem ikke vil have et stik, eller som ikke kan få et stik. Hvorfor forholder det sig sådan, at man laver begrænsninger, selvom man ved, at den her Delta-variant, at man også kan blive syg med den, selvom man har fået vaccinen? Hvorfor laver man ikke restriktioner, der er gældende for alle i stedet for? Det forholder sig sådan, at risikoen for smittespredning blandt vaccinerede, den er meget lav. Det kendes fra internationale studier, hvor man ved ret præcist, at det er et helt anderledes og lavere risiko for smitte end blandt de uvaccinerede. Det er de uvaccinerede, der driver en epidemi. Det er også det, vi ser i Sisimiut lige nu. Selvom der er nogle få, der er fuldt vaccineret, så er der faktisk gået ganske kort tid efter, at de er blevet færdigvaccineret, de få, der er blevet fuldt vaccineret. Så det er meget karakteristisk for, hvordan denne her slags epidemier, de udvikler sig. Og det er meget, meget veldokumenteret, at effektive vaccinationer kan stoppe et sådan udbrud. Og det er også derfor, vi nu har rigtig meget fokus på at få vaccineret de unge
på uddannelsesinstitutionerne, i Sisimiut og i de andre byer. I det hele taget at få fat i den gruppe, fordi det er den, der vil drive epidemien videre. Tak. Jeg har også et opfølgende spørgsmål til Henrik. Blandt dem, der ikke vil have en vaccine, så er der med hensyn til de sociale medier, så er der stadig et meget stort. Der er mange, der prøver at resonere for, hvorfor at folk ikke skal have vaccinen. Altså der er nogen, der siger til de ældre, at vaccinen den ikke er blevet efterprøvet, og der er rigtig mange, der er blevet der er endt på hospitalet, fordi de har blodpropper på grund af vaccinen. Er der nogen, der er havnet på hospitalerne efter at have modtaget vaccinen? Nej, vi har ikke set nogen alvorlige bivirkninger her i Grønland. Men selvfølgelig giver det bivirkninger at få en vaccination. Det lægger vi ikke skjul på. Det er meget, meget velbelyst, hvad for nogle bivirkninger det giver. Der er ikke dokumenteret noget sted i verden, at det medfører meget alvorlige bivirkninger at blive vaccineret med den vaccine, der bliver anvendt i Grønland. Og det er klart, der kan komme nye informationer, som tiden går, men det er enormt vigtigt måske at holde øje med de internationale resultater. Det er meget få, der er vaccineret i Grønland. Det kan man ikke lave meget statistik på. Men der er langt over 100 millioner, der nu for eksempel er vaccineret med den samme vaccine i USA, uden at det har medført bivirkninger ud over det, man kan forvente. Der er også nu flere millioner børn på 12 år og ældre, der er blevet vaccineret. Der eksisterer nu meget, meget betydelige erfaringsgrundlag. Men som det også bliver fremført, hvilket jo er ganske korrekt, ja, så er den tidsmæssige erfaring jo begrænset. Ingen kan selvfølgelig fuldstændig garantere, at der ikke opstår noget, som vi på nuværende tidspunkt ikke kan se. Men på den anden side kan vi se, at vi står med en verdensomspændende epidemi, og det eneste redskab, vi har for alvor til at begrænse den, og alle de skader, det medfører, det er at tilbyde vaccination. Tak. I har sagt, at det er særligt at blandt de unge, der sker smittetilfælde, og at gennemsnitsalderen er 28 år, og det er gennem fester, at folk bliver smittet. Her i forgårs og i forrige uge, så er der i Red Kommune, hvor borgmesteren foreslog, at man under aflønningsperioderne, der kunne man måske lukke barnet ned. Altså, hvorfor har man ikke tænkt sig at lukke for beværtningerne, selvom det nu viser sig, at det er de unge, hvor der sker smitte? Tak for spørgsmålet. Med hensyn til smittespredningen i Sisimiut, så kan vi på nuværende tidspunkt se, at det er i steder, hvor der er efterfester i private hjemme, at der sker smittespredning. Og der er begrænsninger på beværtninger, og bare lige nu, hvor der højst må være 20 forsamlet. Det sker i private fester og efterfester. Derfor, selv hvis vi laver endnu større begrænsninger, så kan vi ikke rigtig gøre noget ved den smittespredning, der sker i de private hjem. Så det sker ikke i barnet, nej, det sker i private hjem. Og så har jeg også et spørgsmål med hensyn til dem, der er blevet vaccineret, altså dem, der er blevet færdigvaccineret, har fået anden stik. Det viser sig, at de også bliver smittet med corona. Altså, hvordan kan det være? Altså, kan man så ikke rigtig stole på, at den her vaccine virker, eller hvad?
Det er fuldstændig korrekt, at vi ser smitte blandt nogle få vaccinerede. Nogle af dem har først lige fået det andet stik, og faktisk er vaccinen først helt effektiv 14 dage efter det andet stik. Men det betyder ikke så meget, at disse få bliver smittede. Der er internationalt set ikke noget, der tyder på, at nogen bliver meget alvorligt syge eller dør. Det er meget, meget sjældent, at den gruppe får alvorlig sygdom. Og det er det, der er afgørende i den her sammenhæng. Udover det forhold, at disse fuldt vaccinerede, de kan smitte andre, men sandsynligheden for, at de gør det, den er langt, langt mindre end ikke vaccinerede. Og det er det, der er afgørende i den her sammenhæng. Men det er fuldstændig korrekt, at det, at man er vaccineret, er ikke en 100% sikring mod, at man ikke kan blive smittet. Det er også derfor, at vi jo anbefaler alle at overholde de mest grundlæggende regler om at holde afstand og alle de andre forholdsregler, som gør, at smitte ikke sker. Tak. Jeg tror, der er lidt forvirring sådan både i Sisimiut i forhold til, om både i Sisimiut og i Asiat, at hvis man skal rejse ud af byen til andre steder i landet, om man så skal være færdigvaccineret, selvom, eller om man skal i karantæne, når man er færdigvaccineret. Det tror jeg, der er lidt forvirring om. Hvad er reglerne for dem? Hvis man rejser fra Sisimiut, Asiat, Upernavik og dertilhørende bygder, så er det et krav om, at man skal være færdigvaccineret. Dem, der skal rejse hjem til de nævnte byer, som ikke er blevet færdigvaccineret, de har selvfølgelig mulighed for at rejse tilbage til deres hjem. Og når de så kommer tilbage, altså hvis de ikke har fået vaccinen, så når de kommer hjem, så skal de være hjemme i 5 dage, og så på 5. dagen skal de testes. Om bekendtgørelsen, der udløber i dag, i den bekendtgørelse med kirken og restriktionerne i kirken, skal den forlængelse, eller hvordan skal det foregå? Det bliver drøftet i dag med en pressemeddelelse med hensyn til, hvad vi kommer frem til. Jensine, sidste spørgsmål. Tak. Dem, der ikke kan følge med via computer, dem, der ikke kan komme ind på corona.nu.gl, bare som eksempel, for i Nuussuaq, i Upernaviks bygder i Nuussuaq og Tasiusaq, så er der sket meget stor trafik mellem de steder, og nu er det så endelig lykkedes med at få inddæmmet smitten i de steder. Men de har rejst rundt omkring, hvordan siger man, hvor de så ikke er stoppet, altså de ikke har stoppet på 5. dagen. For eksempel kan det også være, når nogen har ringet til corona-hotline, så får de forskellige svar. Nogle siger, at de skal blive hjemme, mens andre siger, at de kan gå ud og i samfundet. Der mangler nogle klare retningslinjer for, hvordan folk skal beholde sig, hvis de er blevet smittet med corona. Også for at tænke på, altså, hvad skal man gøre i forhold til sine medmennesker. Jo tak, som jeg har sagt tidligere, så har vi et samarbejde med forskellige departementer i gang for at få en mere tydelig kommunikation på plads, hvor vi også tilretter vores budskab til de målgrupper, som vi gerne vil i kontakt med. Og så med hensyn til det sidste sted, altså sundhedsområdet, politiet har haft meget travlt, og derfor er det ikke underligt, hvis oplysningerne måske har været lidt for uklare.
Men når det så er sagt, så er de gældende bekendtgørelser, der står der, at dem, der er blevet færdigvaccineret, at man først skal være færdigvaccineret, før man kan rejse fra de her steder. Folk, der gerne vil rejse i deres private både, dem kan vi ikke sætte begrænsninger for, men vi kan opfordre til, at man kun foretager rejser, hvis det er absolut nødvendigt. Og med nu da vi har givet journalisterne mulighed for, vil vi begynde at sige tak for denne omgang. Vi kan se, at ved at samarbejde sammen og ved at følge landslægeembedets anbefalinger, ved at sige ja til et tilbud om vaccination, så kan vi se, at vi kan opnå rigtig store resultater. Derfor ting, som vi har erfaret allerede, altså de her sociale sammenkomster, fester, efterfester, kaffemækker og andre sociale begivenheder, der fraråder vi på det kraftigste, at man afholder de her begivenheder eller deltager i dem, og på den måde kan man lave den største forebyggende indsats. Kommunerne og uddannelsessteder, som vi arbejder sammen med, dem er vi meget taknemmelige overfor, og vi vil gerne sige tak til dem for, at de har deltaget i den dialog, som de har deltaget i med sundhedsvæsenet, og det er vi meget taknemmelige for. Pas godt på hinanden, og tak for i dag.